Leute, zusammen, übrigens ein Video. Ich lese auf jeden Fall häufig zusammen mit Snoopy, New Stuff in Marvel, in jedem Fall. Das ist lustig, das haben wir in jedem Fall. Ich kann auch hören, ich habe meinen Mic dabei, eller einen nyen Mic, som er en Blue Yeti, som nok også står nede i beskrivelsen. Og så har jeg fået en ny skærm, en 7144Hz skærm, som hedder ANOC. Og så, som dagens kommentar i dag, er det Odrex, som vi står på skærmen nu. Ved det gode video har stoppet for lang tid siden, men håber stadig, at jeg kan blive dagens kommentar for at elske din IT. God idé, tag nogle notches og IV med. Det kan være, at vi prøver det i Mario i hvert fald. Men vi skal spille noget mini-walls i dag, og skal vi ikke bare hoppe ind i det første game? Godt, vi er inde her i gamet, og jeg tænker bare, at vi går på grønt hold, og vi kommer automatisk på samme hold, da vi er i party. Og yes, du ved godt, hvad det går for, ikke? Super. Ja, jeg tænker bare, at jeg går og prøver at gå for rød til at starte med. I hvert fald. Og sådan kunne jeg, hvis jeg spiller på Mario i hvert fald, har det så været 2-3 måneder siden, ikke? Der var du nok den, der tryhardede mig sådan. Vil jeg nok sige. Og jeg havde fået 2 kills, det er udmærket. Jeg går bare for kills egentlig. Så mange kills jeg kan få, men det højeste kill jeg har fundet til videre, det er 31 i game. Det er udmærket, og jeg kan se, at de meget, ja, det er sådan, at alle bare targeter et hold, synes jeg meget, i det her spil. Og jeg kan se, at de meget episode har lagt op her for det sidste, at de har fået så sindssygt mange visninger, hvilket er super fedt. Da jeg har ikke uploadet så meget Mario, siden jeg lavede Yuka eller noget. Så det er jo bare fedt, at Mario, det er sådan, kan komme tilbage-agtigt, hvis I forstår, hvad jeg mener. Godt der. Og de har stadig deres, vi har stadig vores, ikke? Tak. Nej. Det er grønt. Ja, det er så lidt uheldigt. Ja, bare, okay, der er en rød derop. Og det er jo selvfølgelig, godt, der fik vi ham der. Fik vi lige en til. Yes, rød, de har en til at stå op på deres tag, det er det eneste. Bare vent til tiden inden. Altså, de mister lige så stille procent. Og i gul, de går sådan lidt efter os. Ja, det, buerne skader mere han. Det har jeg også sagt for en video, jeg er ret slag på. De skader sådan 5 liv eller noget, det er sindssygt. Ej, og så dør vores spytter, det er dør. Nå. Så er vi i et nyt game, og vi er blå nu. I kan nok se, at vi er lidt døde på den andet, men ja. Vores ridder døde, det er, hvad hedder jeg, døde, det var meget heldigt i hvert fald. Og når ridderen dør, så har vi jo ikke flere liv, kan man sådan sige. Så når I gør, jeg går bare for et grøn. Jeg fatter ikke, hvorfor blok det der til. Åh, og vi blå, jeg har du. Clean up. Yes, jeg har lavet for 3 kills. Åh, jeg fik lige alle der, det var lidt uheldigt. 72 allerede. Og rød, 45. What the fuck. Nå, men hvis den her video ikke bliver så god, som nogen af os andre bliver, så fordi, at den har optaget ret sent, da jeg lige skulle have alt mit udstyr ind. Hvis man kan så kåse, du må. Nå, fuck det. Da jeg lige skulle have mit sådan ny skærm, og nu får man lige sat til. Der var lige nogen, fandt ud af, at der var en slukknap på mit skærm, hvilket vi først fandt ud af i sådan 2 timer efter den der setup. Så den gad ikke rigtig virke, det prøvede vi sådan lige at få til at virke. Så ja, så. Ah, jeg vil lige tog mig ned, rip. Og vores ridder, hvad, vi er blå? Ja, nej, det gør den ikke. 30. Okay, hvor,
Okay, rød. Nej, hvor spiller Liverpool vi? Åh, det er trist. Ja, hvis det er først når... Nu respawner vi ikke mere, nu når vi har været døde, hvis vi ikke er mere. Og så kunne det sidst. Ja, er du død? Okay. Yes, jeg tænker bare, at vi kolder til, at vi er i et nyt game i hvert fald. Så er vi i et nyt game i hvert fald, og vi tog blå igen. Og så tænker jeg bare, skal vi ikke lige se, om vi i hvert fald lige kan få lov til at vinde et game. Det kunne egentlig... jeg tænker bare, hvad skal vi... Jeg tænker rød. Jeg går efter rød, fordi jeg synes altid, at det er rød spiller, der dør først. Jeg synes altid, at det er rød spiller, som der... Der er, hvad hedder... Jeg synes, du kunne have taget min kill til det. Sådan en, der skyder mit andet, der kan jeg lige var på der. Det er lidt uheldigt, det der. Okay. Okay, fik jeg min første kill der? Ja. Jeg ved ikke, om jeg blev kørt så meget i den her video. Eller lige i det her game. Og jeg tror, han der har lidt hack på. Det er lige meget det der. Jeg ved ikke lige, ham du lige var på der. Han fik for meget mærkeligt for mig i starten. Super, der fik jeg en grøn, de der i... Yes, sådan der. Nu så løber vi tilbage igen, hvis man kan sige på den måde. Og nu skal jeg bare lige finde hovedet Haley, hvor jeg er henne. Jeg gik lige ned i gangen, fordi jeg spillede lidt stort, da jeg var mod en rytter. Nej, hvor fin er jeg henne? Ja, men jeg ved ikke, hvor jeg er henne. okay, her der er noget i gang i hvert fald. Okay, ham der fik ikke en... ...en slag på. Vores... Og vi er blå, ikke? Okay, godt. Grøn, de er døde. Nice, tak. Jeg har mig. Ej, det var dig, der fik ved kills, mate. Lad mig lige mig få kill. Jeg skal have liv. Godt. Så er vi begge to cirka fuldt liv i hvert fald. Jeg tænker bare, hvor... Venter bare lige... Vent til det gul procent derude, fordi vi har ikke vores fætter. Ja. Ej, altså, du er så klam. Okay, se, ja, han er bare tryharder til PP. Altså, han var også inde for Mario for lang tid siden, hvor han non-ranked bare havde, var det 100k eller sådan noget, inden det, der kom coinflip. Godt, gul har 3%. Okay, skal vi ikke bare gå hjem? Ja, yeah, nice. Super stærkt. Ja, yeah, der er en gul tilbage. Og han er... Okay, jeg kommer. Åh, mand. Ja. Nå, jeg tænker bare lige, vi cutter til, vi slutter videoen af i hvert fald. Jeg vil simpelthen tak for at se med den video. Husk med like, subscribe til kanalen. Og så stå meget gerne klokken til, hvis I ikke allerede har gjort det, så får I en notification hver gang jeg uploader en video, eller streamer, eller kommer et eller andet sker. Og så tænker jeg bare, at vi ses i næste video. Hej.